kører. Okay, ja. Ja, jeg har jo ringet ind for at få en lille tv-optagelse af mig. Er I klar? Ja. Ja, goddag. Mit navn er Erling Bind, og jeg er her for at sælge en bil til dig. Det er lige noget for dig. Rød BMW. Lige lidt rustbehandling, så kører den. Den har kørt en del kilometer. Det borger jo for en god motor. En god klap. Ben, tror du godt, du kan få penge for den der? Jeg kan altid lige smide en vaskemaskine oveni. Det er noget, der sælger. Det kan folk godt lide, eller noget hegnsbrød. Det tror jeg godt. Det skal bare lige trækkes op, så er den der. Så kører det. Ja. Det er den, Jens. Og værsgo. Hej, jeg hedder Jonas, og jeg har engang rørt min bukse med knæet. Jeg skal lige høre, Claus Blomberg. Du er naturvejleder her i skoven ved Ryggeby. Ja, det passer. Ja, hvad er det lige præcis, at du laver nu? Kan du forklare seerne det? Jeg er ude og støtte træerne. Ja, nå ja. Det er ligesom når man samler ind til Røde Kors, men så kan man støtte træerne. Ja, og De er pisse fattige. altså hvad er det præcis deres... De er røvfattige. Det er simpelthen økonomisk støtte? Ja, det men, hvad er det? Jeg forstår ikke, du må lige fortælle mig, hvordan at de bruger den støtte, du så prøver at samle. Ja, men det er sådan en ordning for alle dem med to hænder. Kan den ikke ned? Nu synes jeg ikke... Det er meget bedre. Det er meget bedre sådan her. Hvem er du? Jamen, jeg er... Det er min lærling, han er helt helvede til skrid. Er du skovstøttelærling? Jamen, han er den, som at der rejser træerne op, og så er den, som at der ligger dem. Jeg er pisse træt af, du. Vil du ikke godt lade være med det der? Når jeg lige står og snakker her, så skal det ligge sådan her. Du er simpelthen... Du er ham, der kommer og lægger træerne. Det er jeg, fordi de skal sove. Det lyder jo ikke rigtigt som en lærling, må jeg sige. Men du siger også, at det er en dårlig lærling. Det er simpelthen det værste pot pis, jeg har fået længe. Ja. Jeg vil bare godt sige, at nogle gange så skal... Så lad dig være med at stå og æde det der. Jeg kan godt lide det. Du skal ikke æde det, du skal bare støtte det. Jeg synes bare, at det er sådan en fin træ. Men det er fordi han har to hænder, så kan han gøre det. Ja, det er rigtigt. Du har ikke nogen hænder. Nej, det er for alle dem med to hænder, hvor tit skal jeg sige det? Han er meget sur. Ja, nu tror jeg godt, vi kan gå. Nu der er ikke mere at komme efter. Nej, det er der. Men det var mig, der vandt. Der er ikke mere at komme efter. Det vil jeg bare godt lige have med på. Men nu er det her jo ikke det er jo ikke en konkurrence. Jo, det er alt. Og det var mig, som jamen, du er kun lærling. Men altså, en lærling kan vel også vinde en gang imellem. Okay. Hej! Nej! Kom. Så farvel da. Jamen, så skal du følge de røde mærker. Ja. Det er dem, der er blevet støttet, nemlig. Ja. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg har engang fået lov at holde min farfars cigar. Jeg hedder Klaas. Jeg har haft det samme tøj på i 10 år. Hej. Jeg hedder John. Jeg har engang spist et æble. Min mor, hun lavede engang en sjov kagemand, så jeg grinede så meget, så jeg ikke kunne grine et helt år. Det er helt vildt. Jeg kan ikke grine mere. Ja. Nej! Hej, jeg hedder Hugo. Jeg har engang spist en vingummi. Ja, men vi har jo så fundet en mand her, der han virker som om han har noget på hjertet. Hvad siger du her? Velkommen til den frie grovvarehandel. Det er her, man kan få et ordentligt jern. Hvad mener du med det? Du skal bare ind til en ansøgning. Så skal du bare se løjer. Så hvis man er en ordentlig stor sæk, ja, den film for mig. Ja, hvis man er en ordentlig stor sæk, så kan man komme op på vægten. Og så kan man bare få et ordentligt jern. Når du siger sæk, hvem hensyder du så til? Sådan... Er det sådan... ordentlig... Ligesom min mor.
Det synes jeg er ikke noget rart. Du virker ikke som nogen rar mand. Men det er fordi, de skal jo bare sende en ansøgning. Der kommer ikke nogen nu. Jamen, Jeg har aldrig fået en ansøgning om det der. Postkassen er der. men, Jeg er bare, sådan er jeg. ryger lidt. Ryger du, Jens? Nej. Jeg kan ikke holde det. Så står vi her med en person, som vi er levet ind i. Vi ser lige, hvad jeg skal sige. Ja, hvad så? Jeg har lige gjort en kæmpe opdagelse. Nå, Og det er, at jeg har fundet ud af, hvordan de laver de hvide striber ude på vejen. at du er sikker på, at der ikke er andre, der også ved, hvordan man gør det? Laver de striber? Det er der, det tror jeg ikke. Det er der ikke. Ved du, hvordan de gør det? De tager bare flagstængerne og lægger dem ned. Kører dem ned i vejen. Sådan. Det er simpelthen, det er dit bud? Nej, sådan er det der. Hvad gør du? Kæft, det lugter godt. Du er... jeg synes, I to bliver meget hurtige venner. Striber på vejen er godt. Nå, det er det, I har til fælles. Der kommer nogen.